Det ser da enormt spændende ud. Ja. Det hedder ikke noget specielt. En fri fantasi. Walk fantasi? Ja. Okay. Du er simpelthen rundt og optage dine danske skøre venner. Ja, så prøver jeg lige. Familie og... Om det her bånd, det virker bedre end dem, jeg har købt hidtil. Okay. Jeg har købt samme mærke som kameraet. Ja. Og dem, jeg har brugt tidligere, de, som havde jo andre navne, de virkede dårligt. Om jeg har ikke været noget intelligent. Jeg har ikke lige forberedt noget intelligent, så jeg synes på det. Nej, nej. Men det er også en dogmefilm. Ja. Dogma-film. Hvad skal man gøre for at undgå, at stå i den situation, som er nu? Altså, man skal gøre det, man altid gør. Man skal gå ned i sit pengeinstitut, indbetale og få en Og så er det altså netop for, at vi skal undgå, at vi har strid ved bankvæsenet, så har vi en masse regler. Det er ikke os, der bestemmer, hvad der sker. Det lyder som om glæset hånd. Vi har regler for, hvordan systemet skal være sat sammen. Vi skal kunne dokumentere, hvordan det fungerer, så borgerne kan være trygge på deres bankvæsen. Og det vil jeg våge påstå, at vi er i Danmark. Og det kan vi roligt blive ved med. Det må, det kan jeg. Jamen, er du, kan du på cykel på arbejde? Det ved jeg ikke. Okay, for så er det også lidt. Det som for arbejdet er hertil. Ja. Bare et andet sted. Ja. Jeg finder ud af det. Kan du? Ja. Okay. Det gør jeg. Ellers kan jeg nemlig godt spørge, om min mor gider køre dig. Nej, det skal der ikke være. Jo, hvis vi siger, at du skal have med noget alovea, du kan slet ikke bære det, altså det er helt vildt. Nej. Så gider hun godt at køre. Men hun bliver, hun gider ikke at sidde og vente og rykke til. Det skal hun ikke. Stop. Okay. Er du en gang i? Det er sjovt for sådan nogle domestic discussions. Hvad skal der bruge det til? Ja, der er lige. Ja, hvad har du gang i? Til retssagen. Okay, hvad er det for en sag, vi skal have kørende? Det må jeg lige høre lidt om. Det var ikke en retssag på et tidspunkt. Det tror jeg ikke. En retssag eller et tidspunkt? Hvad snakker du om? Det er ikke rigtig klart. Nej. Det er sjovere nu. Op i mit hoved med en eller anden brink. Sikkert den sidste er tilbage, men lad den nu ligge. Gjorde du noget? Nej, men det gør jeg nu. Nå, okay. Ole er på røven. Jeg kan ikke se det i øjnene. Nej, jeg styrer det. Jeg styrer det i øjnene. Det kommer her. Nej, sluk det nu. Hun må lige styre. Hvad er din jobsamtale i den danske bank? Duk. Så stiger det der kamera bare væk. Hvad, mand? Tja. Men du håber på det bedste. Nu begynder vi optagelsen. Ja, men det synes jeg lyder som en udmærket idé. Ja, men så venter jeg lidt på det der. Med hvad? Ja, med den der. Nu skal du bare se, Claus, og det kan du godt selv med også, at du... Ja. Se, der var en gang over i Jonstrup. Nej, du ved, der hvor du besøgte os. Knudskov derovre. Hvor jeg gik rundt med bare fødder ude i køkkenet. Men ikke bare fødder, men altså bare du ved, uden sko. Men så var der sådan et lille hul i spidsen af min strømpe. Ja. Det viste sig at være skæbnesvanger. Jeg gik så rundt ude i det der køkken, hvor der var tæppe på.
og så lige pludselig så der noget, der gjorde vanvittigt ondt under store tog. Og det var sådan en vips, der havde strukket med. Og inden der var gået et kvarter, så begyndte jeg at svulme op. Min tunge svulmede op. Og jeg kom til at se sådan noget her ud. Og jeg synes, det så så skævt ud, det var det fald. Og nu, du kan jo ikke, du skal have lyset på den, ikke bagved. Det er noget, der er ret i. Hvis du gerne vil vise billedet, så kan sådan kom jeg til at se ud. Ja, jeg ser jo ikke ret meget bedre ud nu. Men noget der selvfølgelig. Men billedet... Du ser syg ud på det billede. Ja, men jeg var jo også... vi måtte køre til lægevagten, huhej. Det var virkelig... Du var jo lige ved kvalt, faktisk. Ja, ja. Nå, no. Var det... Tungen og læberne svulmede op. Ja. Hvad var det nu, du fik? Hvad? Antihistamin? Ja. Og det hjalp så på det straks? Det hjalp det samme. En indsprøjten? Så, det var godt. Og så var jeg bare normal. Men det var meget mærkeligt, når man bliver stået under foden. Og så så kom det i tungen og læberne. Ja. Men jeg formoder, at vepsen, den er kommet til at stikke lige nøjagtigt ind i en blodåre, som fører det blod dernede fra op lynhurtigt. Det var ikke hurtigt. Det må det jo være. Det må jo være noget fysiologisk i hvert fald. Ja, det var det. Og så gik jeg i bad for ligesom at prøve på at se, om man kunne stryge det af udvendigt fra den her pille. Gider du at rette den der lampe op her? Eventuelt? Så tror jeg, vi kan se bedre. Op her mod loftet. Nå, sådan ja. Det har fået en meget god del. Men det kan ikke komme helt op. Kan det ikke vrides? Sådan. Jamen, aldrig. Kan det ikke stå helt lodret? Kan det ikke komme lodret? Det kan ikke komme helt lodret. Nej, det kan det. Det er godt, når det er generende, vil jeg sige. Kan man så ikke dreje hele selve lampen? Vi drejer den sådan her. Ja. Ja, fint. Det giver mig godt. Så tager vi den her også. Og drejer den også. Oh. Jamen, så kommer den lige op til os. Ja, okay. Ja, fint. Ja, så er det var jo ikke en helt dårlig idé at få en belysning eller den art. Nej, vi trænger med noget. Jeg synes, det er hyggeligt, når man sidder sådan her og hygger sig på den måde her. Så synes jeg ikke, der behøver at være så meget lys. Nu har det også været lys indtil for nylig, ikke? Udenfor. Jo. Og klokken er næsten 5. Ja, ja. Næh, dengang du blev undfanget, der boede på Marielystvej på Frederiksberg. Det ved du godt, hvor jeg er, ikke? Jo. Marielystvej, ja. Det var sådan en lille lav villa. Eller to etager. Vi boede på første sal. Og Eva boede i et lille bitte værelse. Men det var jo, hun var jo kun der og sove. Ellers var hun jo sammen med os. Det var lige meget. Der boede hun så også der. I den forbindelse, der var træf hun over. Så det var altså åbenbart fabrikeret. Hvis nok på herrets sofa. Ja. Okay. Eller ja, det har jeg hørt om, det der. Fru Herlev sofa. Fru Herlev sofa, ja. Nej, men altså, det var jo... Jeg var jo fotoen, og det er jo... Det er jo en dreng altid, når man gør sig så meget umiddelbart. Ja. Men det var jo ikke med vilje, selvfølgelig, men altså, da hvis det nu endelig kom, så var de sgu da glade for det. Hop. Ja. Men det var jo også... Hun var meget ung, Eva, da hun fik dig. Jeg var 19. Ja. Så er det lukket. Men jo yngre ens forældre er, jo sundere er man. Det er det, jeg har hørt. Rent fysiologisk. Det påstår folk jo. Jo, du er også sund nok på alle mulige andre områder. Men, du har jo altså formentlig nok... Du har sådan haft en forladning af pessimisme. Synes jeg ikke, at du kom der som lille. Okay. Men du sgu da også være lille. Men altså, jeg var selv meget mere sådan munter person som barn, end du for eksempel har. Det ved jeg om mig selv. Jamen, jeg synes for eksempel, Claus er en munter person i dag. Ja, nu. Hvis du, ja, så er det, ja, nu har du med min mund. Jeg bliver da godt humør ja, sammen med dig, fordi du er altid sådan. Men alle, de synes jo også, at du er sådan en
Ja, der er gående, og der er mere gående og selskab end nu, når du er hjemme, end når du ikke er. Ja, det er fint med dig. Krydderiet. Jamen tak. Men nu drager du jo faktisk igen. Ja. Nu skal han lige have købt den vilde. Ej, jeg tror, jeg dropper den. Nå, men det er bare det, at priserne stiger. Nu bruger de nye belønningstyper. Nu gentager du det, Claus selv sagde forleden dag, da jeg advarede ham. At hvad? At han skulle skynde sig at købe et hus, mens priserne var så lave. Ja. Men det kan man jo ikke sådan bare lige, altså man skal jo lige finde noget. Hvis der var noget, der var det sådan helt givet, at det må jeg have det der, så kunne det jo være sagen, men ikke hvis man skal gå og finde noget. Det kommer lige pludselig. Ja, men det er den der Københavner-tid, hvor at Eva boede der, og også efter den, men hun boede der jo der i ret lang tid. Vi havde sgu ske det, men vi har altid haft det sjovt, som princip, på grund af mig. Ja, det er fedt nok. Sådan har jeg så med den dag i dag. Men det er klart, at man bliver noget mere afdæmpet af alderen. Ja. Desværre. Men herregud. 50 år, det skulle jo være nok. Ekstra. 120 kan mennesker blive gjort. Jeg er 72, så det må være noget. Ja, vel hen. Yes. Sådan et brag, som det er galt, ja, det er noget, der er noget på sådan en aftale. Man kan lege sig hjem, så skal også have lidt. Ja, ja, hvis han... Kan du tage den? Hvis han vil. Ja, så kan du take his cup. Ja. Ups. Det er lækkert dag til. Så. Ja, men så synes jeg, at vi har sådan ligesom gjort rede for, hvordan, altså vores liv i København, da vi kom, det svarer nogenlunde til hende der. Ja, det synes jeg også. Ja, okay. Det så uslet var det, og nedslidt. Uslet ved jeg ikke. Det var... Jo, nedslidt. Ja, det var ikke noget at blive fornyet endnu. Det er udstyret fra 30'erne, der holdt det nu. Ja. Og folk, der boede på usle værelser, altså unge mennesker, boede på usle værelser, hos frygtelige værter og værtinder, og blive hundset med, at man finde sig i alt muligt, og man fandt sig i det, dengang. Det er mærkeligt nok. Jo, men sådan var folk jo indstillet dengang, de var mere autoritetstro. Men jeg havde jo ikke noget, og altså alene det at komme hjem fra, for mig, og komme over sammen med dig, og bo derovre, det var jo skideskægt. Det var sådan, at jeg kom på evig sommerferie. Og ligegyldigt var lidt ved, jeg fik at spise, så var jeg ikke færdig. Tynd var vi begge to dengang, som skeletter. Man kunne spille klaver på Anne-Maries ryg. Der kom sådan rygleveren lige sat ud. Nå. Kan du huske det? Jamen, det var ikke, fordi vi ikke havde råd til at købe mad just. Nej, men vi var da tynd. Ja, vi var meget tynd. Ja, men det var ikke, vi var i gang hele tiden. Ja, ja. Og jeg lavede billeder om aftenen, om natten, uden for mit værelse. Det var jo så vildt, så jeg ikke næsten kunne være der. Og de billeder, dem havde jeg så med på arbejde næste dag, og havde meget skævet det. Det var dejligt. Men så fandt vi jo to sammenhængende værelser ude i Gentofte, ude på Rosenvej. Op på første sal af en villa, ude hos Verden, hos Krav. Flink fyr. Krav? Krav, ja. Ej. Ej, ikke noget med den anden krav. Nej, ikke Søren. Mm-hmm. Og der boede vi så, vi havde to værelser og lidt internistisk køkken og toilet. Fedt. Det var udmærket. Det var fremskridt.
Jamen altså, der boede vi... Det var ikke en lykkelig lejlighed. Det var godt nok. Og en stor altan, sådan en meget, meget stor altan. Ja, der boede vi i lang tid. Men så synes vi, vi ville have lidt mere plads at gøre med, og så fik vi det der nede på Frederiksberg, hvor Eva kom til at bo, altså. Ja, fordi jeg arbejdede ude på Vitrom dengang. Det var et firma, der lavede. Der var jeg blevet færdig som korrespondent. Det var et firma, der lavede elektriske modstande på tensiometer og sådan noget. Og ham, jeg var sekretær, for han var faktisk russer og kendte den omtalte Fru Herluf Heinemann. De var russere begge to, men det er så en anden side af sagen. Men Heinemann, han havde en adoptiv søn, der hed Donat. Donat, han artede sig ikke så vel, som Heinemann han godt ville have. Og så havde Donat skaffet sig den der lejlighed, treværelses lejlighed, om på Frolle, dernede på Marieløstvej. Men han måtte ikke få den for Heinemann, så siger Heinemann, jamen der er lejlighed nede der. Og den fik vi jo så straks, fordi Heinemann, hun var meget imponeret af Heinemann, han havde så også mange under sig. Ja, han var jo direktør for det store firma. Så fik vi den lejlighed, og den var også udmærket, bortset fra Frolle selv. Mm-hmm. Så til sidst så vi os nødsaget, så var Finn begyndt på akademiet i mellemtiden. Så vi os nødsaget til at købe et lille bitte forfaldent hus ude i Brøndbyhøster. Bundehus. Ja. Det var simpelthen så forfaldent, en ruin nærmest. Men vi fik det jo så efterhånden restaureret, så det blev ret yndigt. Og der boede vi så i 8 år og sådan noget. Og 9 år. 6 år. Nå, kun 6 år. Der kom Claus, som vi ved. Ja, ja. Mm-hmm. Og ja. Og I boede, så vi boede der, der boede I i Albertslund. Ja. Kan du huske noget om Brøndbyhøster? Jamen ikke andet, det har jeg fået genfortalt. Ja, det kan du. Den der mølle derude på, på Roskildevej, det kan sådan svagt mindes, tror jeg. Fordi jeg har fået, blander det nok sammen med noget, jeg har fået genfortalt. Men... Nå. Ej, jeg mener, kan jeg huske den der mølle ude på... Mølle. Det billede der... Det er noget af det første, jeg har sagt, angiveligt, nå, skulle være... Skulle være den, at jeg genkendte den der mølle der, ikke? Ja, jeg ved godt, hvor den ligger deroppe i Klostrup, ikke? Jo. Ja. Men det billede der er... Og det er sådan ligget på vejen fra Alberslund ud til her. Ja, ja. Ja. Men det billede der er dig og Eva og Åge ja, og mig. Ja, sidder i sofaen. I en sofa. Du har bedstefars lang pibe i munden. Det er Brøndby Øster. Okay. Ja. Men ligger det hus der endnu? Ja, og det ligner fuldstændig sig selv. Undtag den der lindeløst hus, vi havde, som var åbent indad, der er den vedkommende, der nu bor der, lukket indad og åbnet ud af til bilen. Det passer fint til bilen, kan være der. Ellers er det fuldstændig det samme. Okay. Jeg vil tro, det er det samme indvendigt også. Men det kan jeg jo ikke vide om. Men det ligger ud til Park Allé. Det ligger imellem Vestergade. Vester og Østergade i Brøndby Øster. Ligesom en trekant. Dengang i hvert fald. Vestergade gik ned her. Ja. Og så lå huset faktisk i trekanten og vendte ud mod Vestergade. Ja, sådan et lavt, hvidt bundehus. Der var bindingsværk, der var kaldt det hvidt. Det er der, hvor de mødes syd for byen. Eller en sydlig udkant af Brøndby Øster. Ja, det kunne godt sige. Altså, der vi kommer op fra stationen. Der hvor den går op mod Parkvej og videre op til Roskildevej, ikke? Nå, jeg kommer ind. Sidder, hvis nu kommer fra Roskildevej, ikke? Ja, så kører vi ned, og så kommer du forbi Park Allé, og så kommer du ned til landsbyen, faktisk. Ja. Ja, det er dernede. Det første hus på venstre. Der ligger der også nogle hus på den nordlige side, mener jeg. Men, ja, det gør der også. Men de skilles sådan nord for en nordlig ende, ikke? Jo. Og så samles igen syd for Park Allé. Ja, og så siger og det så er ens rette der uden omkring, ikke? Så. Jo. Mm. Men altså der... Og så siger det i den her kløften der, hvor Vestre... Det starter set op fra Roskilde siden. Der ligger det, Roskildevej siden. Der ligger den sådan nede. Et lille hus, det var ikke mere end 52 kvadratmeter i boligareal.
Alt indmaden, vi blev skåret ud. Alt, simpelthen. Okay. Nej. Gulvet. Ja, ikke alt. Men... Nå, nej, men... Det var indrettet nogen måde. Gulvet blev skåret ud. Ja, gulvet, det var hovedet, der skåret ud. Og Eva var vild med dig. Ja. Hun gik og... ja, hun lavede mange forskellige ting. Med strakte arme. Eva også hjalp mig. Med strakte arme. Vi havde mange til at hjælpe os. Også dine akademikammerater. Ja. Og så havde vi, og så, ja. Vi... Og det sidste blev det faktisk rigtig hyggeligt. Ja, det blev sgu godt. Fungerende. Det var bare alt for lille. Vi kunne ikke være der til sidst. Så kom vi op til Jonstrup deroppe, som du sikkert husker. Ja, det husker du da Jonstrup, ikke? Ja, utydeligt. Ja. Så kender du alle vores andre boliger til. Ja. Men det der, altså... Den tid derinde, den havde jo altså noget uskyldighed fra i år, så tænkte vi kom til København. Vi var jo ikke ret gamle. Anne-Marie var, hvor meget fra det, der kom til København? 19. Ja. Og jeg var... 23, ja. Jeg synes altså ikke, jeg kunne forestille mig en tilværelse. Det var dejligt at komme hjem fra den. Det var virkelig lækkert at komme. Selvom jeg havde det godt hjemme, så... Ja, men jeg havde det sandelig også godt hjemme, det er slet ikke det. Men ja, altså Randers, det er ligesom Randers, det er jo blevet hele verden, og det var det jo ikke, vel? Nej. Det kan jeg også godt se nu, hvor jeg er vendt tilbage, at det er snævert herovre på en eller anden måde. Nej. Mm-hmm. Og det var endda mindre nu, selvfølgelig, end dengang. Men så har man sådan ligesom nu et andet perspektiv ind i sit hoved, så det gør ikke så meget. Nej, ja. Men dengang, det var man ligesom indhyllet i det, ikke? Jo. Det var da meget godt med dig og Vibe og Statskolen. Ja, det var uhaft. Hvad var Allianz fra CS? Var det også? Jo, det var meget hyggeligt. Og alt sådan noget, som man gik til at snobberne mødtes. Altså, Randers snobberne, de mødtes. Ja, Randers, det var snobberne, det var ikke. Vibe, hun var jo med i det slænge der snobbeslænge. Ja, ja. Men så... Bo har givet indtryk af, at der er sådan et utal af låser her i byen. Ja. Nå. Der er der ikke et utal, men det er låser. Er der et par stykker? Der er to. Ja, der er nok flere. Der er to i Søren Møllersgade. Almindelig frimurlåse og en anden, som hedder Otfellolåse, som ikke er det samme. Okay. Nej, jeg ved det sgu ikke. Nej, jeg ved ikke, om der er flere. Men altså, det lyder nok forfærdeligt nedladende at sige det, men mit generelle indtryk af Anders, det fungerer faktisk meget godt, det hele. Det er sådan en flok glade tumper, der styrer det hele af Anders. Men det fungerer meget godt. Ja. Alligevel, ikke? De nyder det sprog, vi får det til at nyde. Og en god handelsby og det hele, det jo. Og de er gode til at handle. Ja. Ja. Jeg følte mig også sådan lidt underligt som ude den anden dag. Jeg mødte Rikke og Henriks bekendte, eller der passer Amalie engang med hende. Ja, ja. Inde på Østervold. Nå, hvordan var det? Hvordan var de? Nå, med Mausi der, hun er meget sød. Nej, jeg ved ikke. Men det var lige det der med, at man tilfældigvis møder alle mulige på gaden i Randers, ikke? Ja. Som man kender og sådan noget. Jo. Det er da meget skægt, at det alligevel er så lille et univers. Ja. Og alle kender alle. Ja, men det er også lidt omklamrende, som jeg havde, synes jeg. Ja, det er vant til at bo i København og sådan noget. Jamen, det er nemlig rigtigt. Det var noget, vi nød i København. Det var faktisk det, jeg nød allermest, da jeg kom hjem fra. Det var det, og så var der ikke nogen, der kendte de eskapader, man havde været i. Nej, man var fri i København. Det er nemlig rigtigt. Mm-hmm. Men jeg føler mig fri indvendigt nu, så det gør ikke noget. Ja, nu er man jo. Det er jo dejligt at være pensionist, hvad det er.
de der forfærdelige job, man bliver nødt til at tage sig af. Altså nu det der skydested, det brød mig ikke så meget om. Men Dannevoks, det var da et hyggeligt sted at arbejde. Men der fik de sig ikke brug for mig og et par andre stykker. Og så kom jeg tilbage efter at have været et andet sted. Det er sådan. Dengang kom man altid på jobs. Ja. Mm-hmm. Alle mulige mystiske job, man vil have, hvor man får. Jeg har haft utallige mystiske jobs. Alt. Og det kunne du da også, ikke? Jo. Og så fik jeg et job. Så da jeg mødte kompakken mit, skiftede jeg over til arkitektjobbet. Så kom jeg til at arbejde på FDB's tegnestue, jeg den tid studerede. Og det var jo altså virkelig et dejligt sted at arbejde. Altså, vi stillede ikke andet at drikke bajer hele dagen. Vi drak cirka 10-15 bajer om mens vi arbejdede. Ikke mere? Og meget. Ikke mere? Nå, men altså, du, det er meget, når man samtidig holder fuldt tempo på arbejdet. Det vil sige, ingen. Vi havde ikke noget at lave nemlig. Så vi drak kun bajer, og vi skulle bare se ud, som om vi bestilte noget. Og der var jo meget sket. Der var for eksempel Mona, kan du huske hende? Mm-hmm. Altså, det var en kone, eller hustru til en af mine skolekammerater. Sådan en lille sjov, mørkåret pige, som var en grinebid, og hun grinede alt til mine vitser. Det var meget taknemmelig så. Og anden skæg på det var der sgu ikke andet. Men vi fik da en meget god løb for det. Ja. Og så der var jeg altså. Jeg vil fortælle gerne. For Birdie, for 16. Godt hold. Og Slumann. Nu må du også med et par. Fælder ser godt.
Miners. Jeg så, at det havde benzin op på Metax til 66 i går. Til hvad? 66, tror jeg var. Jeg troede kun, det var mandag, at torsdag de havde priskrig. Det er vist ikke til at finde ud af. Jo, i København var det rimelig konsekvent. At det kun var mandag og torsdag. Det plejer også at være her, synes jeg. Alt muligt at finde noget, undgik lige at få oversvømmelse i kælderen. Kælderen? Ja. I kælderen? Åbenbart. Hvordan undgik det? Jeg vil tage nogle kloakdæksler ind. Skrev hun. Hvad? Jeg tager nogle kloakdæksler af, skrev hun på chatten. Gamle skole. En af de utændige. Det er mærkeligt. Jeg synes, det er som om, at nogle år er der mange af en slags fugle, og andre år er nogle andre. Jeg synes, der er enormt mange alæggere i år.
Thank you.
brændende noget. Måske er der slet ikke gudstjeneste. Så er der jo missefald på noget, der kommer. Mindst tre. Kan du holde det, mens vi tænder lysene? Mhm. Lidt tændt. Det var det. Jeg har vist godt opgivet. Hvorfor? Der lå tyk lidt is oven på den her. Der burde faktisk ligge nogle fyr, eller en. Så er der nyt gulv herinde i køkkenet, i vendingen. Hej. Hej, Riksen. Hvad nu? Kort. Hvorfor? Man ikke kan gå ind i væggen.
Det er en skam, at ikke kan bryde ind i væggen, uden at det er Helt ud på, hva'? Hej. Hej. Hej, Johan. Hej. Hup. Så. Jeg har nogle fine knapper. Skal du op igen? Skal du op igen? Skal du op igen? Hva? For nys. Nu skal jeg lade lukke munden, når du skal nyse, hva'? Stige. Nej. Jo, det er en stige. Så. Værsgo. Tak. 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 Så der er boller og kage. Tak. Og kaffe. Den der kunne du godt se i. Der er nogle medier herude, der, ikke? Jeg havde lagt til side. Jo, det er måske. Nå, okay. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det?
blå og rød. Hej. Hej. Nå. Så spiller du kostbar. Du er altid formel. Tag stolen først, og så sætter jeg den bagefter. Ej, det regner. Scheisse. Ja, det har lukket mere. Der er nærmest en tur. Det skyder. Okay. Michael i skoven. Hvorfor?
Det er sgu da... Det er utroligt.